skal have det rigtig rart og morsomt, for vi skal lave nogle ting. Og det er noget, du selvfølgelig også sagtens selv kan finde ud af at lave, og du må helt selv om, hvordan du nu vil lave det, men jeg vil godt vise lidt om, hvad man sådan kan gøre. Vi har jo meget med, man kan bruge gode gamle ting, der ikke skal bruges til noget andet, og så har vi jo naturen, og det er jo rigtig rart og sjovt og hyggeligt, ikke sandt? Og sådan gå ud i naturen, og hvis ikke man finder lidt gammel papir eller andet, så er der jo altid vinden og luften, som vi kan bruge til et eller andet, vi nu synes er sjovt og rart og hyggeligt, ikke sandt? Det var jo... Ja, lad os nu starte med at have det lidt rart og hyggeligt med en magnetisk luftflyvemaskine. Nu skal vi ud og flyve. Jeg har taget sådan en tegning med. Den kunne jeg også have klippet ud af et blad, hvis jeg havde haft sådan et billedblad med farvede landskaber i. Her har jeg brugt et blåt papir til himmel og et gult papir til jord, og så er jeg farvet lidt grønt på det. Jeg skal flyve på det, og jeg har taget en flyver med. Den har jeg her. Det vil jeg starte med at vise jer. Og så skal jeg bagefter fortælle, hvorfor man kan gøre det. Her er flyveren, og nu kommer jeg. Det første, jeg vil vise jer, det er et stykke papir. Og på det papir, der vil jeg lægge nogle knapnåle. Og I ved jo sikkert nok, at en magnet kan løfte alle knapnålene op. Ligegyldigt hvor man lægger den, så kan de komme op og hænge fast på magneten. Se her, sådan. Jeg kan også tage magneten om på den anden side. Så. Og nu kan jeg tage den rundt på papiret, som jeg har lyst til. Nu skal I se. Jeg kan oven i købet holde papiret sådan her lodret. Se, det er helt lodret. Og nu tager den ud herover, sådan. Det kan jeg bruge det her, den fidus, til at tegne en flyvemaskine på papir og sætte en knappenål bagved. Så skal I se. Jeg tegner en flyvemaskine, og jeg tegner den letteste flyvemaskine, man kan tegne, synes jeg. Den har en stor vinge, der går ud på begge sider af kroppen, og så har den en krop, som ser sådan ud, og så har den to. Det er højdehår, der sidder bag i der. Og jeg tror, at med det samme, jeg laver med det samme vinduer ind. Der kommer vinduer i begge sider, så folk kan se den. Sådan. Så skal den klippes ud. Og jeg klipper den ud. Det må endelig ikke være pap, man laver den af, fordi det vejer for meget. Og det er også svært at klippe i pap. Det er ikke svært at klippe i noget halvtødt papir. I kan tegne jeres flyvemaskine med tørfarve, hvis I vil, på hvidt papir. Eller I kan bruge, som jeg har gjort her, farvet papir. Her er flyvemaskinen. Sådan. Nu skal vi bare på den anden side sætte en nål fast. Og nålen har vi jo, for den så I før. Men hvordan får man sat en nål fast her? Det gør man med et lille stykke klæbestrenge. Man kan også bruge klisterpapir. Man kan også bruge det, der i kanten af frimærkerne. I ved godt, der sidder sådan en lille kant rundt om frimærkearket, som kan klæbe. Jeg tror, alle folk har noget, der kan klistre. Man kan bare ikke bruge klister. Almindelig klister. Nu er flyvemaskinen... Nu har flyvemaskinen fået en nål bagpå, og den kan man slet ikke se her på forsiden. Nu sætter jeg flyvemaskinen op her. Og så tager jeg min magnet om bagved, og nu kan den flyve. Skal vi lade den flyve? Heroverfra. Okay, og kommer heroverfra. Højre og flyver til venstre. Hen over landet. Det var altså en flyvetur med en flyvemaskine. Du kan tegne en ballon.
der kan svæve op i luften og ned igen. Du kan tegne fugle, der kan flyve herfra og derovre. Du kan tegne alt muligt med. Du kan også lave et hav med vand, tegnet vand, hvor skib du tegner og klipper ud, kan sejle med en nål på bagsiden. Og så vil jeg ønske dig rigtig god flyvetur. Mennesker.